sejler der en sejrbåd ind i havnebassinet. İyi kırmızı kesler. Hani televizyonu ikişli kesler rejim. Hurino da böyle ikişli mi yedince? Alol. Ben televizyonu nişan bile alol mi yedince? Sangen i baggrunden, hvor han bliver budt velkommen fest og sang til Royal Run her i Ringkøbing. Og han ligger nu indtil de forskellige på vejen derinde, og båden er lige ved at ligge til. Det betyder, at han altså er landfast lige om lidt her i Ringkøbing, hvor han så starter turen ned mod startområdet for at gennemføre de 5 km. 5 kilometer måneder. Og han har lige netop nu taget redningsvesten af og træder nu på landingsbroen her, og det betyder altså, at kronprinsen officielt er ankommet til Ringkøbing. Lad os bare give det en kæmpe hånd, så han kan høre det på havnen. Rigtig velkommen til Ringkøbing. Jeg kan fortælle jer, at vi har budt velkommen Simon Christensen af UX Middelanden, som altså har fået den store fornøjelse der at være vært for Olsen. Og Lone Andersen, der altså skal løbe 5 km, men derfor skal jeg lige også smides, fordi han er formand for Kultur og Fritid, og han skal også løbe 5 km. Så det er jo ikke bare Royal Run for alle andre, det rykker jo helt mange på Rådhuset, og hvad er det dejligt at se? Ja, det tror jeg også. De sagde, at kom igen. Ja, nej, ja. Og kronprinsen er altså stille og rolig på vej, og det han blev mødt med, da han kom ind med båden, det var selvfølgelig Nephews hjertestarter med den rammende sætning, Vesterhav, kom nu og sæt mig i gang. Så det håber vi også, at han er klar til, når vi skal sætte løbet i gang, og han skal ud på de 5 kilometer. استفاد دقيقة ما قرأت تشترك فيسبوكات Indtil da, så skal løberne jo gøre sig klar. Holde humøret højt. Det tror jeg ikke er så svært. Få lidt væske. Og få lidt solcreme på, hvis ikke det er sket. Og så kan I glæde jer til, at I skal ud på 5 km. Og der er jo som sagt et vandepot derude. Og så er der jo, når I kommer i mål, også mulighed for at få både vand og banan og rawbite, når I har været ude på de 5 km. Og lige nu det bevæger kronprinsen sig med Simon nede på havnen op imod startområdet. Så det var ikke så længe inden, at vi kan byde ham velkommen og få sat starten i gang på de 5 kilometer. Nu kan vi også se, at kronprinsen han er i godt selskab med Mathias Thomsen og deres her, der er på Stjern Tekniske Skole, hvor vi fortæller ham lidt om
solen og aktiviteterne med farvesynsstyr og robotteknologi, og så færdiggør vi så den her løberskulptur i solen, hvor han får lov til at tage hans afstand på. Og lige lidt temperaturen er så videre, stille og roligt hernede mod startområdet, hvor vi glæder os rigtig mange til at tage ud af Kronprinsen og få til at stille på de 5 km. Og når jeg så vender op og kigger på vores startområde her, så kan jeg jo kun konstatere, at I er helt fantastiske til at finde ind i de her grupper, hvor I skal starte i 1852. Så nu står I helt stille, men I kan godt fortjene en kæmpe klapsalve for alle jer, der skal ud i løbet. Så mine damer og herrer, giv jer selv en stor hånd. Ja, så dejligt. Og det er jo lige præcis den velkomst, vi skal give hans kongelige hold i Kronprins Christian, når han nu kommer ind på startområdet her om nogle få minutter, så er det den varme velkomst, han gerne skulle hen. Og på varmt, solen skinner. Nej, det er rigtigt. Ja. Ja, og det er godt. En anden, der ikke tænker, at det røde violet. Godt, den er så. Mine damer og herrer, nu er Kronprinsen altså i godt selskab i land, denne gang er de 2 uger fra surferlinjen på Ringkøbing Gymnasium, der viser Kronprinsen det, de kan. Og ellers så går det altså videre og opad, stille og roligt. Så er det mindre end 10 minutter til, at vi skal have startet 5 km til dette års Royal Run i Ringkøbing. De 5.500 løbere, der altså skal afsted. Og til sådan en venlig orientering, så kan jeg sige, at den første gruppe, der skal ud og løbe, det er altså dem, der har meldt ind og sagt, at vi løber 5 km under 20 minutter. Tag lige den. Sådan der. Det er rigtig godt. Og derefter så kommer E2, hvor vi gerne skulle ligge mellem 20 og 30 minutter, og så kører vi altså derudad, indtil vi slutter af med Borgen. Vi har 12 heats, vi skal have sendt afsted i de her startgrupper derude. Så det kommer til at tage en lille times tid, så har vi altså 5.500 løbere ud over startlinjen. Og inden at den sidste er løbet ud, så er den første forlængt. Er I klar? Sådan der. Fantastisk. Vi lader lige et par minutter gå og trækker vejret og koncentrerer os, og så vender vi tilbage og kan lige om lidt tage rigtig godt imod hans kongelige hold, Kronprins Christian, og så endelig få sat gang i de 5 kilometer, som vi står og venter på derude. Hold jer lidt i gang, hold jer åbne og nyd det gode selskab. Giv hinanden et klap på skulderen, og så husk lige, når I møder de frivillige derude, giv dem lige en high five, fordi det er det, der er inde for tiden. Ja, mine damer og herrer, bare lige til orientering, det skal ske, når han skal holde Kronprins Christian, altså kommer til startområdet, det er, at han jo lige får en
kort introduktion til klimasiden, og det er jo altså en kongelige hold på den fest, der ringer i toppen for i første heat på de 5 km, for derefter at gå lidt og løbe med en anden heat i 5 km her. Så det er det, der skal ske lige om lidt, når han træder i sin startmål nu. Velkommen. Om 2 minutter, vi sætter det næste hele sted med deltagelse af kongelige højhed og repræsentanter. Til hans kongelige højhed og til alle I andre løbere i dette heat. Nyd de 5 kilometer. Det ser godt ud. Rigtig god tur til alle sammen. Der er smil på læben, der er godt humør. Det er det, jeg har trænet efter. Ud på de 5 kilometer. Kom rigtig godt i mål. Pas på jer selv, pas på hinanden. Og skulle der være nogen, der har behov for hjælp derude, så hjælp dem. Og ellers så er der jo væskedepot efter 3,4 kilometer. Og mål i Algade efter de 5 kilometer. Rigtig god tur til alle sammen. Kain kilometer middag var det endnu sådan. Og således fik vi sendt andet heat afsted, inklusiv vores kronprins, på de 5 kilometer. Nej, endnu lader det fæse. Og 40 minutter, inden vi rammer Algade og målområdet inde i det skønne centrum af Ringkøbing. Kultur nede foran, eller bag ved rådhuset, om man vil, hvor man kan gå ned og søge efter tingene, hvis man skulle være så uheldig. Og ellers så er det jo altså også her på 5 km ruten, at I kan opleve viceborgmester Christian Andersen, formand for Kultur og Fritid Erik Viborg og borgmester Lone Andersen. Altså alle skal ud på de 5 kilometer, bare for at nævne nogen. Men det er jo altså også jer, alle de løbere derude, der har indløst løbenummer til de 5 kilometer, der har trænet op imod, at de skulle løbe Royal Run, der jo altså er årsagen til, at vi er her i dag, vi er så mange. Så mine damer og herrer, giv lige alle løberne derude en kæmpe hånd. Og så er vi ved at være klar, så I må gerne trække op til startlinjen, og så får vi altså talt jer rigtig godt afsted også. Tiden er, hvor den skal være. Og nu er det altså en anden, der styrer klokken herovre. Det er nemlig fra Ringkøbing IF's senior damehold i fodbold, der altså ringer med klokken for at få jer godt afsted. Og vi tæller ned fra 5, og så ringer klokken. Vi er klar, I er klar. Vi siger 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Rigtig godt løb til jer. Rigtig godt løb ned de 5 kilometer ude på ruten. På med smilet, tag imod folk i tydeligste, og publikum, I klapper selvfølgelig helt vildt. Og det skal med god tur derude på de 5 kilometer. Det er med masser af løbere, der altså skal ud på de 5 kilometer. Der bliver hæppet, og det er fuldt fortjent. Rigtig godt. Jeg håber trods alt, at vi vil komme ned og kunne hæppe på dem, og ikke er derude på ruten, og så tage godt imod dem, når de kommer i mål. Men der er mange, når der er 5.500 løbere, der skal afsted på denne distance her. Og så er det selvfølgelig oplagt, at når man kommer i mål, så er der jo til løberne en lovbejt og en banan og en kildevælg for lige at få balancen på plads igen.
Og når man så er færdig med at løbe, så er butikker og restauranter og så videre jo altså åbne i Ringkøbing. Så gå nu hen og tage en velfortjent fadøl eller lidt at spise, eller hvad det nu kunne friste jer, når nu det hele er åbne i Ringkøbing i dag. Til orientering, det vi gør, vi skubber lige et minut for jeres starttid. Vi har lige nogen, der skal stå afsted derude, og så vi undgår lige præcis det, jeg nævnte før med de her kopper, så I kan få et smooth løb, når det er i slut på jeres 5 km. Så de her få minutter, vi lige trækker med, det kan vi sagtens håndtere derude, og det er ikke også. Altså flere end 112.000 er ude at løbe i dag i det ganske på one-milen, både gangere og løbere. Så vi regner med, at vi omkring kl. 16 kan sige tak for nu her i startområdet. Og så har vi altså fået sendt de her 10.800 løbere ind igennem Ringkøbing. Det er ganske imponerende. Og lige om få sekunder, så er det... 3, 2, 1, nu! Og værsgo og løbe de 5 km. Rigtig god tur til jer alle sammen. بنوعي كمية دواء نقولك أو بش مثل لباسش مرق در الليل مش تبع سايكل. جابر الطرفين شو قفتي؟ كيف عرفتي؟ ايه الطرف؟ وانت رفتارم كذا شو تبون انت خيسونا وبرم نبا Jeg er ikke sikker på, at den der mediebrug, jeg kommer til at sidde lidt skidt. Det der kan لباسی پشت بود نه شهر از مخ خوب بوده مو خبر نداشتم کجاست؟ نه خوبه که گفته اگه نه گفتیم یاد نکنیم ترسیده داد میزدم سکت نمیتونم تلویزیون است ایکو اینه میگه تلویزیون؟ ها او دویدنش خلاص شده نگاه کن نه چیز بعضش خسته بعضش همجوری رماره شاید اونجا که بنهاون است وقتی 200 نفر بودن آره Ja, det er jo dejligt at se, at der er så mange i startområdet. Det begynder virkelig at stramme lidt til rundt omkring, så pas på hinanden og giv plads. Sådan rånest, der kan du Klokken er snart 10 minutter i 12, det vil sige, at der er en time og 10 minutter til, vi skal have
sat gang i det første heat på den store 5 km gruppe, der skal afsted. Vi snakker 5.500 løbere, der altså skal ud over startlinjen nu på de 5 km. Og inden vi når så langt, så har vi jo fornøjelsen af at skal byde velkommen til hans kongelige højhed, kronprins Christian, der jo ankommer til Ringkøbing og ankommer her til startområdet og vil sætte gang i den første start, og så selv løbe med i anden start, når vi kommer til 5 km. Så vi glæder os rigtig meget til at sende 5.500 løbere afsted og inkluderende vores kronprins på de 5 km. Det tager cirka en lille time at sende de her løbere afsted, så vil der være en pause, og så har vi altså alle one-milerne, der skal ud som de sidste på denne her festlige dag i Ringkøbing, og det er altså kl. 15.30, at vi sender de cirka 2.500 ud på one-milen, og dermed altså får de sidste ud over startlinjen og afslutter Royal Run i Ringkøbing. Men der er længe til. Der skal sige meget, inden vi når dertil, og der er mange af jer, der skal ud og løbe. Nyd selskabet, nyd det her kongevejr, vi har til Royal Run i Ringkøbing. Og glæder jeg til, at I skal ud på de fantastiske ruter, om det så er 5 km eller 1 mile. Jeg vil holde jer orienteret her i startområdet, indtil vi altså for alvor sætter gang i 5 km her om en time og 10 minutter, nemlig kl. 13. Indtil da, rigtig god fornøjelse her ved Royal Run i Ringkøbing. Også at vi kan finde en sød en lige og stille på spørgsmål her, som du er virkelig sød, Maria. Hvordan er det at få en medalje? Ja, det var fint nok. Hold det godt, det var fint. Det er jo rundt med syge og rundt med mig, som er hjemme på mig. Og ellers så håber vi bare, at I tager sig ud på bedste vis i kongevejr, lækkert, dejligt solskinsvejr, flagene er hejst, der er klar til fest og farver. Og det er det, I har været så gode til at skabe tidligere, da vi jo løb 10 km. Så 10 km er jo overstået. Vi fik 2.600 løbere ud på 10 km, der for det meste vedkommende er kommet i mål. Og ellers så er det godt på vej. Og så er det altså 5 km, hvor vi skal have skabt den her kongelige stemning, når nu vores kronprins altså besøger Ringkøbing. Jeg holder orienteret fra startområdet hele vejen igennem, fra vores kronprins ankommer og til hans står. Og vi glæder os til, at vi endnu en gang skal have en kongevejr, det er symbolisk. 5 kilometer دیگه باید اینو بیدوا. Nemlig den gamle kirkeklokke, der er til fiskeauktionens klokke, og det er den, der laver alle hits i gang her til Ringkøbing. Og så videre med 7-5 minutter, udsaget nu og begynder at få lidt vækst, og pas på jer selv. Vi har forhåbentlig husket solplanen, og så er vi altså klar til at møde de 5 kilometer, når vi sætter gang i dem om en time her kl. 13. Indtil da, rigtig god fornøjelse. Nyde vejret og selskabet, og vi følger altså med herfra, hvor vi holder jer orienteret. God fornøjelse. یک ساعت باید بیدوا، یک ساعت صبر کن. مشتبه تو چند کیلومتر خیز منی؟ 10 کیلومتر. تو از کل لگی بالا بیدوی.
er sådan, at det er en svigerfar. ما بیشتم تو برو پس بیا. کجا میشینه اینجا؟ ها؟ اشتباه فکر من ترسن چون اینا زیاد شراب نه استفاده میکنه. الله زره آفرین. نمیتونه بزنه. بعد رقم باده
İşte hamaşı pastası. ولش کنم Şubar kirliyor ama da ucu. هر طرف بار را بنده کلا نگلا سارا گذاشته اونجا خیمه زده 2000 نفر از دیگه کشور آمده نه 2000 نفر از دیگه کشور آمده به خاطر تفریح و دویدن اینا سال یک بار برگزار میشه ولی امروز خیلی روز خوبیه خوبیش در کجایه که آفتابی هسته بارش نیسته چون دانمارک خیلی بارشی زیاد داره دیگه اصلا راه رفتن نیست که آدم بره جای خرید کنه 2-3 روزه که همینجوری شلوغه مردم چه کار میکنن فقط راه میره Ulgunu toz است. کدوم؟ نمیدونم شاید نه بو پازا اینجا خیلی شلوغه. Vand, og så træk til højre. Har vi Kenneth, der er lige hjemme på det sidste. Der er lige det sidste, det er ikke ret meget, det gælder sådan noget, det drejer sig om. Louise, Pauline, Mikkel, Malou, Paulina på vej imod. Det er elegant. Vi har Tove, vi har Nicoline. Så har vi Magnus, som også kommer som modstangen Simon. Flere på vej. Anton. Nå, nej, ja, Anton, det kunne næsten ikke passe. Theis. Vi har Claus, Steffen. Der spurgtes, det er Emma, der er hun er i mål først. Heidi, også over målstregen. Så har vi Sten der på vej det sidste stykke. Sådan skal det være. Kasper, også smilende, det er egentlig dejligt efter sådan en lang tur. Så har vi Michael. Masser af løbere på vej nu, der bliver skuttet. Det var Bjarne, der var i mål først. Christian, Amalie, Jesper er glad for at komme i mål. Linda, Lasse, Peter. Masser af løbere kommer ind nu. Så har vi Ida, der krydser målstregen. Vi har Teresa, vi har Clara, vi har Anders. Vi har Sofia, der er lidt længere afstand imellem løberne lige nu. Så kommer der lidt igen. Martin, Andrea kæmper sig ind over målstregen. Vi har en god tid. Vi har Line, vi har... Her kommer lige 5 damer på højre række. Der krydser målstregen. Vi har Lukas, vi har Anna. Vi har Susanne, tror jeg, der stod. Så har vi Philip, der lige gør det sidste anstrengelse for at komme ind over målstregen. Vi har Anne, Anders, Nana,
Jeg kan se den her. Min tid er lidt dårligere tidspunkt. اشتبه؟ نتركوه كده كل سكر بيجي الفينش. نقدر رو هسته بعد از این أره. خبور بیاد خب بگیرن شلوغی کم بشه